Det er i dag 1. december, det er World's AIDS Day, og med denne tale giver jeg ordet til de millioner af mennesker, der lever med den største risiko og de færreste rettigheder. I 2008 blev 2,5 millioner mennesker smittet med HIV, og over 2 millioner døde af AIDS. Slået ihjel af dobbeltmoral og uvidenhed. Er du smittet med HIV eller syg af AIDS, bliver du mødt af fordomme, der rammer lige så hårdt som den sygdom, du er slået omkuld af. I 2008 er der stadig lande, hvor mænd, der elsker mænd, kastes i fængsel af deres fædre, fordi de er en skamplet på familiens ære. Hvor bedstemødre ser børn og børnebørn blive syge og dø af AIDS, og det eneste de kan gøre er at holde i hånd. I Danmark holder fordomme og uvidenhed selv de nærmeste på afstand af ubegrundet frygt for at blive smittet af et kys. Vi ved, at det er bedre at forebygge end at behandle, og gøre det med livstruende sygdomme i almindelighed. Men med HIV og AIDS er det noget andet. Måske fordi sygdommen ikke rammer mennesker i al almindelighed. Måske fordi der ikke bevilges penge til at udforske i forebyggelse. Måske fordi der ikke er overskrifter i en sygdom, der rammer hårdest, hvor folk er svagest. I dag har 95% af verdens bøsser ikke adgang til viden om forebyggelse. Udsatte unge får ikke information om beskyttelse, kun moralprædikener om at holde sig fra sex. Millioner af syge får ikke behandling, fordi ingen regner dem for noget, og i hele verden spreder smitten sig stadig som en steppebrand. Hver gang 2 mennesker kommer i behandling, bliver 5 nye smittet, og antallet af smittede stiger. Nu også i Europa. Skal denne ubarmhjertige epidemi stoppes, starter det med, at vi accepterer sygdommens præmisser og behandler og forebygger HIV og AIDS med samme viljestyrke, som vi udviser over for de fleste andre livstruende sygdomme. At vi udbreder viden, tager risikoen alvorligt og ikke kun viser medfølelse, når sygdommen har ødelagt alt. Alle mennesker har ret til beskyttelse og behandling, til at leve uden at blive dømt, til at blive taget alvorligt af politikere, religioner og forskere. Lad os kæmpe for, at verden får øjnene op og forstår, at forebyggelse altid er den bedste behandling, også når det gælder HIV. Tak fordi du lyttede.